Rigtig hjertelig velkommen. Tak fordi I kom. Jeg hedder Jan og er formand for DN Skive Salling. Egentlig er det jo lidt trist, vi skal mødes her i dag. Men hvor er det dejligt at se, at der er kommet så mange. Tak skal I have. Jeg har lavet et lille skriv. Hvorfor har vi egentlig frie kyster i Danmark? Hvorfor er de, som de er? Ja, det er ikke nogen selvfølge, at vi har adgang til kysterne. Det er ikke nogen selvfølge. Det var nogle fremsynede folketingspolitikere tilbage i 37, der besluttede, at kysterne skulle være åbne og fri adgang for alle. Det var det, man kaldte strandbeskyttelseslinjen. I gamle dage var den 100 meter. Så op igennem tiderne, op i 70'erne, blev den så til 300 meter. Hvad er det så, regeringen vil gøre? Og hvorfor er det, vi er her i dag? Jo, regeringen de ønsker at give mere magt til kommunerne, så de selv kan bestemme inden for kommunegrænsen. Fair nok. Det kan så betyde, at overblikket og samfundshensyn og de langsigtede fælles målsætninger, som de nugældende regler de sikrer, ja, det bliver en by i Rusland. Regeringen de proklamerede i forbindelse med sin vækstpakke i november 2015, at den blandt andet ønsker at ophæve kystnærhedszonen. Kystnærhedszonen, det er den 3 km brede zone, hvor kommunerne nu skal tage hensyn til kystlandskabet, hvis man ønsker at bygge osv. Så ønsker regeringen at gøre det sværere for borgere og NGO'er, sådan nogen som os og jer, at gøre det sværere at modsætte os byggeri på kysten og i kystområderne. Så ønsker de at fjerne strandbeskyttelseslinjen i byområderne og i nærbyerne. På den måde så vil turistvirksomheder og andre hoteller, foreninger, kommuner og hvem som helst, de kan bygge lige hvad de vil. Lige hvad de har lyst til. Uden at Naturstyrelsen, som i dag er myndighed, skal ind og høres. Også uden for byerne har man tænkt at gøre noget. Ude på landet, der vil regeringen ændre på reglerne, sådan at man vil kunne opleve markante bygninger eller udbygninger af hoteller, campingpladser, restauranter, klubhuse, pentangbaner og hvad som helst. You name it. Så hver kommune skal altså til at klare sig selv, så godt de nu kan, for at tiltrække investeringer og den slags i konkurrence med andre kommuner. Så kan man sige, at samfundet det vil så ændre sig imod et hver for sig-fund. Hvad mener vi så i DN om det? Ja, eksempelvis så vil jeg spørge, vidste du, at 9 ud af 10 danskere de er enige eller overvejende enige i, at det er vigtigt for Danmark at bevare de ubebyggede strækninger på kysterne? Vidste du, at langt de fleste turister, som kommer her til landet, de kommer, fordi vi har ubebyggede kyster, og det er det vigtigste valg for dem faktisk, når de vælger turistdestination. Vidste du, at Naturstyrelsen i 2014 lavede en opgørelse, der viser, at der alene på den jyske vestkyst, der er der mulighed for at bygge 25 feriehoteller eller feriecentre. Man kan lave 14 campingpladser. Man kan lave 9 oplevelsescentre af en eller anden slags. Man kan lave 9 lystbådehavne for den sags skyld. Alt sammen inden for de regler, der gælder i dag. Ydermere så findes der i Danmark mere end 20.000 ubebyggede sommerhusgrunde. Langt de fleste af dem i kystområderne. Men regeringen vil lave om på reglerne. Danmarks Naturfredningsforening ønsker at bevare de frie kyster og den nuværende beskyttelse. Dels for at sikre, at vi passer på kystnaturen og kystlandskabet. Og dels for at sikre, at alle har adgang, lige og fri adgang til de danske kyster. Tak fordi I kom. Danmarks Naturfredningsforening inviterede søndag den 31. januar alle, som havde lyst, til Vi redder kysterne på Strandtangen. Der blev uddelt fakler, tændt bål, og formand Jan Jensen holdte båltalen. Annie Oppelstrup udleverede pinde og æbler til børnene, så de kunne stege æblerne over flammerne fra bålet.